Du har gået på den motiverende rygskole. Kan du lige prøve at fortælle lidt om, hvordan du har synes om at gå på den rygskole? Det jeg synes rigtig godt om. Det var en god oplevelse. Det var en masse forskellige mennesker. Unge og gamle og med forskellige problemer. Og grunden til, at jeg har meldt mig til det, det var simpelthen for at blive bedre til at forstå mine rygproblemer og motivere mig selv til at træne effektivt og regelmæssigt. Komme afsted flere gange om ugen til træning. Og så synes jeg, det var godt at starte op på den måde, med, hvor man er flere, og man er meldt til, kan man sige. Så det har været rigtig godt, og en god oplevelse. Vi har fået baggrundsviden, og vi har trænet fysisk, og ja, det har faktisk været rigtig godt, og der var en masse flinke mennesker med, så det var rigtig hyggeligt faktisk også. Så det har været godt. Hvad har du fået ud af det sådan rent fysisk med hensyn til dine rygproblemer? Jamen, da jeg startede, der var jeg sådan lidt halvskidt kørende. Jeg har døjet med rygproblemer gennem flere år nu. Haft en diskusprolaps for en del år siden, og ja, den kom jeg så over med træning faktisk. Jeg har gået her ved fysioterapeut Heidi igennem nogle år, og egentlig kom godt i vej med mit første. Men så begyndte jeg at løbe, og så blev jeg lidt grebet af det, og så løb jeg alt for meget, og så fik jeg sgu en mere, og nu er jeg ret skidt kørende. Så, og det var så grunden til, at jeg tænkte, så må vi prøve noget andet, og det var så rygskolen. Og det har givet mig en bedre forståelse for, at ja, det må sgu da være med det. Løbetiden den er over, og nu er jeg cykle lidt og gå nogle ture i stedet for, og så sørge for at få trænet min rygmuskulatur. Det er det, jeg skal, og det gør jeg. Så jeg får det betydeligt bedre fysisk efterfølgende.